Jeg vil bevise sætningen for den gennemsnitlige rente. Det er, at man lægger en procent til ved at gange med fremskrivningsfaktoren. At man starter med KN, som er det, vi skal ende med, og det er slutkapitalen, som er det endte produkt. Og så har vi startkapitalen, som er K0, og det er det, vi starter med. Siger vi 0, det viser, at det er det tal, vi starter helt med. Hvor man ganger med 1 plus R1, 1 plus R2, indtil videre, eller indtil man når til 1 plus R i ende. Hvor R, det er gennemsnitlig rente, og så N, det er den sidste rente, enderente. Og det er, man bruger den her formel, det er, hvis renten, den ændrer sig fra hver termin. Hvor tallene går efter hver termin. Hvis man skulle bruge det samme, hvis man skulle bruge en formel, men man havde samme rente i alle n-terminer, så vil man bruge den her formel. Så hvis man skal sætte begge udtryk for kn er lige med hinanden, så vil man starte med at lære kn herover. Og ja, det her, det er fremskrivningsfaktor. Men ja, man vil starte med at isolere kn på begge sider herover. Og så isolerer man R ved at dividere med K0. Så K0 væk. Og så vil man herefter uddrage den endte rod på begge sider. Og så vil man trække 1 på begge sider, så minus 1 på begge sider. Og så kommer vi an med, at endte rod med parentes 1 plus R i ende er det samme som 1 plus R.